Jamen ja, jeg har fået lov til at overtage Jonas' YouTube-kanal bare lige for en enkelt dag. Så vi skal simpelthen hen på løbebåndet i dag og teste nogle nye løbesko. Og jeg har lige været ved at skrive programmet ned til i dag, så det er det her, vi skal løbe. Lige vente lidt på hovedet, men ja, jeg tænker, at vi springer hen på løbebåndet, og så ses vi der. Nu er jeg simpelthen kommet frem til Pure Gym, og nu skal vi altså ind og løbe. Og så er vi altså i gang nu med de 13 km, så får jeg en status af bagefter. Og får lige en status alligevel. Jeg er i gang med nummer 2 eller 4. Lige nu løber jeg 34. Til den sidste. Ja. Så er jeg altså færdig med at løbe de 13 km og er en anelse svedig, som I nok kan se. Det blev, nu vi viser den engang på ud, og stopper, jeg skal slappe af nu i 31 timer, så er det godt, det er det. Jeg bare skal på kursus hele dagen, så vi ses senere til en styrketræning. Og jeg glemte helt at give op status på, på skoene. Dem her. De er indtil videre godkendte. Og nu er jeg så ankommet ned til Nyborg. Vi har faktisk haft 2 konferencer, frokost, morgenmad og det hele. Jeg har bare ikke lige haft tid til at filme, men nu har jeg tjekket ind på værelset sammen med min kæmpe taske. Og den er lige der. Og jeg har simpelthen så stor en task med, fordi at jeg både skulle løbe i morges, og i morgen skal jeg svømme, inden vi starter igen. Jeg har fundet en svømmehal, der ligger lige 1,1 herfra, så jeg tænkte, at jeg lige kunne drible derover. Og så skal jeg styrketræne nu her på et tidspunkt. Jeg har lige været nede i Lure Fitness. Det ser lovende ud, så det kan I godt glæde jer til at se. Men jeg tænker, at vi ses i fitnesstøjet senere og nede i fitness. Nu er jeg altså kommet ned i fitness. Det er ikke særlig stort, men altså... Der er nogle maskiner, så jeg tænker, at jeg nok skal få en god styrketræning ud af det. Og der er også et spa lige ved siden af. Jeg har bare mega meget lyst til at gå derind i stedet for at bare ligge og slappe af. Og ja, det ser bare mega lækkert ud. Men nu vil jeg i gang, og der er faktisk også nogle løbebånd lige der. Der er 2 af dem. Men nu har jeg jo løbet i dag, så jeg må nok hellere vente med, lige med det. Men tusind tak, fordi I så med, og husk at like videoen og subscribe til kanalen, som Jonas nu plejer at sige. Og så ses vi, når Jonas tager over igen selv.